Nå, i dag er jeg kørt i Bakkesøen ved Give. Det er den lokale sø, vi har lige... Jamen, den ligger 5 minutter uden for Give. Og der kører jeg egentlig... Ja, der kører jeg ud en gang imellem. Det koster lidt, men det er fiskefint nok. Og jeg har næsten altid i hvert fald et par fisk med hjem. Så det er godt nok. Det er godt til at prøve forskellige småting af, hvis jeg lige har siddet og lavet et eller andet. Her, det er min Trama 3, jeg fisker med. Jeg mener, det er det, den hedder. Nå. Det er Quantum Tramarellestang. Jeg har så monteret et bombarderflåde på. Mest fordi, at jeg vil bare lige... Jeg skal prøve at finde ud af, om det der bombarder, det er noget for mig. Den er ikke... den er lidt blød i det, til det. Men det går da. Jeg fik så kun den her ene fisk, men jeg havde masser af kontakt. Så det er i hvert fald noget, der skal gøres igen. Og prøves noget mere. Det her, det er en semisynkende, så den går 20-40 cm under overfladen. Og så havde jeg lidt belastning på. Og det gav da en fisk. Og det var da meget sjovt. Så det er helt sikkert noget, der skal prøves igen. Men jeg har ikke lyst til at investere det helt vilde, før at jeg sådan ved, om det er noget, jeg gider. Men ja, der er ikke så meget mere tid tilbage, så tak fordi I så med. Og ja, kan I have det. Ja, men så skal det, nu er jeg